We're the Wet Bandits. Wet Bandits. And Shut up! Get off! Phoebeville! Hej Martin. Hej Dennis. Og glædelig tredje søndag i advent. Ja, tredje søndag i advent. Hvem havde troet det? Det har jeg ikke noget svar på. De fleste, tror jeg. Ja. Men velkommen til, folkens. Det er ja. I jo trådt lige ind i vores adventskalender. Ja. Ja, i sidste søndag, der hørte I også tale om en mand ved navn Cobra. Ja. Og en dame, som druknede sin pomfritter i ketchup. Ja, virkelig ja. Meget ketchup. Ja. Og for jo, vi jo selvfølgelig, at I kunne lide det afsnit, jo. Ja, for pokker. Ja. Det går vi egentlig bare ud fra. Hvis ja. I stadig er med os, så synes I, Cobra var ok. Ja. Men det er den tredje søndag i advent, så vi er nået til et what if-afsnit. For et par søndage siden, der talte vi om Marv. Barb. Og vi kom frem til, at hvis ikke Daniel Stern skulle have spillet ham, så skulle John Goodman eller Patrick Swayze. Ja. Men jeg er nødt til at sige, det er jo altid en ulige kamp. Det er en ulige kamp. Han vinder næsten hver gang. De skarpsindede af jer kan jo næsten regne ud, at når vi har talt om den ene halvdel af The Wet Bandits fra Home Alone, ja. Så er vi jo næsten nødt til at tale om Bossen. Bossen. Harry, spillet af Joe Pesci. I al sin vælde og ynde. Ja. Og han er, altså, vi roste jo Daniel Stern ret meget sidste gang op og fortalte om, hvor sjov vi synes, han er. Det ja. Er Joe Pesci del med os. Jeg synes virkelig, han er sjov, og det var, da jeg så Alene Hjemme, jeg ved ikke præcis, hvad jeg havde set med Joe Pesci før, men jeg kendte ham i hvert fald, men jeg kendte ham ikke for komiske film. Eller komedier er jo egentlig ordet. Død. Men ja. Jeg blev sådan lidt overrasket. Hold da, kan han være sjov? Mm. Kan han være med i en børnefilm? Ja. Og ja, han er sjov. Og ja, han er med i en af alle tiders bedste børnefilm. Men altså, ja. Det sjove er jo også med Joe Pesci, han har jo været frygtindgydende. Han er jo virkelig, virkelig frygtindgydende i Goodfellas. Han smadrer ja. Folk og sådan ting. Men jeg er ikke sikker på, at jeg har set Goodfellas i 1990. Den tror jeg ikke, jeg har set nu, fordi jeg var jo til, sjovfilm, børnefilm, actionfilm. Ja. Og ikke i den rækkefølge. Actionfilm stod først. Ja. Så sådan noget som gangsterfilm, dem så jeg ikke. Jeg tror slet ikke, jeg anede, den eksisterede. Men jeg har åbenbart set ham i glimt i noget andet, hvor jeg... Altså, han har været en rigtig voksen skuespiller. Jamen, det er derfor, jeg lige sådan prøver sådan at regne den ud. Jeg ved ikke, om jeg blander det sammen, at min far måske har set noget med Joe Pesci. Ja. Eller et eller andet, fordi altså, jeg husker altså ikke kun, at han var med i... At jeg kun har set ham i Alene Hjemme, og så er det kommet sådan senere, og sådan, nå... Altså, det er ja. Som om, jeg har det sådan, at hvor er det sjovt, at han har spillet alle de her gangsterbosser med de her film, hvor han er ja. Været seriøs og dumt svin, og så lige pludselig spiller han den her gemene tyv ja. I Home Alone. Ja, og der får en seriøs omgang klø. Ja. Ja. Jeg vil faktisk også godt ind, fordi man kan sige, at komediefilm er jo ikke det, han er bedst kendt for. Jeg ved godt, at så var han også med i, Lethal Weapon-filmene. 2, 3 og 4. Jeg tror sgu, det er derfra, jeg har set det. Men der kan man sige, der var hans, Leo Getz der i, det er jo ja. En komisk rolle. Ja. Men, jeg vil godt være helt ærlig at sige, jeg kan faktisk rigtig godt lide den komediefilm, han også lavede med Danny Glover, den der Gone Fishing, ja. Hvis du kan huske den. Jamen, det kan jeg godt huske. Og det er ikke stor filmkunst, Martin, det er det simpelthen Nej. Ikke. Nej. Men, jeg er bare nødt til at sige, ham og Danny Glover, de har altså en rigtig, rigtig god kemi. Og det er en sød lille film.
Den gør ikke nogen for 30. Han er også meget sjov i My Cousin Vinny. Han er også meget sjov i. Jeg vil godt være helt at sige, jeg er i tvivl, om jeg nogensinde har fået set det hele af den. Jeg har set bider af den. Nå. Og så kan jeg huske, hvad hed den verdens værste bolighej, eller sådan noget, så jeg, hvor han skal flytte ind i sit eget lejlighedskompleks, hvor han er ejeren af det, og så bare har misligeholdt det, og så får han en af de der Hollywood-straffe, hvor han så skal han bo i sin egen lejlighed, så han kan komme på bedre tanker. Nå, den kender jeg sgu ikke. Nej, men den er heller ikke specielt god. Nej, okay. Men min pointe er jo egentlig bare det, vi startede med at fastslå, at jeg kendte ikke ham som en komisk skuespiller. Og jeg kan ikke fortælle dig, hvad jeg har set ham i, men jeg har i hvert fald set ham som en meget alvorlig skuespiller. Ja. Og så pludselig, så får han tæv af en 8-årig dreng. Ja. Og det var mægtigt. Det var mægtigt. Ja, men ikke bare ham, de bliver smadret. Altså. Jeg så et af de der YouTube-klip eller videoer, hvor der var en læge, der sad og gennemgik, hvordan ville en menneske rent faktisk reagere på de her skader. Og det var så med, at hvis Harry og Marv, de begge to skulle overleve, så skulle de have haft 7,5 liv, eller sådan en. Altså, at den mængde af kraniebrud og fatale skader er... Men hold kæft, hvor er det sjovt. Jamen, altså, det er jo det der... Med, altså, for... er Alene Hjemme stadigvæk en fantastisk film. Jamen, den er så... Og fordi den er så på mange måder uetisk et eller andet sted. Jamen, det er rigtigt. Altså, hvis man lavede den i dag, er jeg ikke sikker på, at de ting, Kevin gjorde ved The Wet Bandits, ville være helt så... så lige måske glide lidt olie på gulvet, eller de ville få en sæk kartofler over foden, eller sådan noget. Jeg er ikke sikker på, at Marv ville få et strygejern i bøtten. He's gonna smash your face with an eye! Ja. Nå, men lad os gøre det, vi plejer at gøre. Vi vil lige prøve at snakke om karakteren, Harry, og så prøve at lægge Joe Pesci til side for en kort mærkning. Altså, Harry, han er jo the brains of the business. Ja. Han er jo den lederen af, hvad hedder det, The Wet Bandits. Ja. I forhold til Marv, sådan som det er i filmen nu, så er han jo lille af statur, en tæt fyr. Det tænker jeg ikke nødvendigvis, vores Harry behøver at være. Men han skal være sådan en take charge kind of guy. Han er en tydelig leder. Ja. Han er klogere end Marv. Det synes jeg, han er. Men han er jo stadig sådan, måske ikke helt gennembagt. For man siger, han går jo også i fælderne. Og han undervurderer jo også Kevin gang på gang. Ja. Han er lidt mere sadistisk, om man vil, end Marv. Marv, han virker mere sådan godmodig. Ja. Altså selvom han jo også bliver gal. Men for eksempel der scenen med Harry, hvor han sådan vil til at begynde at bide Kevins fingre af. Ja. Altså igen, det er også der, hvor Joe Pesci, den intense Joe Pesci dukker op. Fordi man tror på ham. Han har tænkt sig at bide i fingre af, hvis ikke han har fået en sniskovl i hovedet lige inden. Så han skal have den der... Du skal også tro på, at han kan være voldsom. Han skal ikke være lige så stor en goofball som Marv. For eksempel det der med, at Joe Pesci's karakter, fordi han bandede jo og svoglede under scenen, og det kunne han jo ikke gøre, fordi at det var jo en film. Så sproget skulle være, så han lavede det der... Ja. Altså, han lavede dem der om, hvor man simpelthen... Ja. Man kan ikke høre, han siger det, men vi ved godt, hvad han mener. Vi ved godt, at han siger... Ubetinget. Ja. Og scenen, som jeg vil komme til at bruge rigtig mange gange, når vi skal sidde og snakke om vores valg til Harry, hvor at jeg sådan tænkte om... Fordi der er rigtig mange skuespillere, der kan levere det her falden på hale-komedie. Ja. Jeg blev ved med at tænke på, og det er vel den første scene, hvor vi møder Joe Pesci, hvor han står klædt ud som panser inde i familie McAllisters hus. Ja. Og står og snakker. Så udover at han et eller andet sted skal være en smådum forbryder, så skal du et eller andet sted også købe ham som panseren. Han skal kunne overbevise folk om, han skal virke troværdig som falsk betjent, hvis det giver mening. Jamen, det giver mening. Så man kan sige, det var i hvert fald den rettesnor, jeg har brugt. Kan vedkommende være sjov,
og kan vedkommende også overbevise en hel familie om, at han er panser, ja. Eller at vedkommende er panser. Og det, det har været, ja, som sagt, den røde tråd, jeg har holdt mig til i min valg. Ja. Så vil du, er der noget, du vil tilføje til vores Harry, eller skal vi gå i gang? Jamen, jeg synes, du har ramt det hele ret godt. Altså, okay. Altså, jeg kan godt lide, når han bliver vred, og når han skælder ja. Ud. Sådan, ja. Altså, så jeg vil jo gerne have en, der virkelig kan, sådan, der godt kan springe lidt i luften. Sådan, nok. Ja. Jeg skal smadre den unge der. Og hvis vedkommende så også kan gøre det, mens han er sjov, ikke? Ja. Altså, så er det nemlig fantastisk. Men ja. Jeg starter den her gang, fordi du fik lov til at starte med Marv. Yes. Det her, det er en skuespiller, vi holder rigtig meget af. Ja. Vi har talt om ham flere gange. Noget af det, vi talte om sidst, da vi havde gang i Marv, det var også det der med, at det kunne være sjovt at se den her person i en komedie. Ham her, han har været med i komedier før, og han har været med i en film, vi holder rigtig, rigtig meget af. Fordi han var med i Tremors. Martin, det er Fred Ward. Jeg tænkte, han er troværdig som panser. Ubetinget. Ubetinget. Altså, du vil... Men hvis der er noget som helst Tremors har lært os, så er det også, at han er sjov. Han har komisk timing. Og han kan levere de her replikker, hvor, altså, så du tror på dem, og du kan ikke lade være med at trække på smilebåndet. Og netop det, du snakkede om, også det der med at være, du ved, han har kommandoen, og han kan eksplodere, han kan blive vred. Ja. Men du ved, du kan ikke lade være med at grine lidt af det. Og han er jo han var jo en formidabel skuespiller. Ja. Så mit første bud, det er Fred Ward. Ja. Ham har jeg på min bænk. Nå. Jamen, så har vi jo tænkt lidt det samme. Ja. Det er han ikke. Han var på mit sidste valg, for at være helt, helt ærlig. Fordi jeg har tænkt fuldstændig det samme som dig. Jeg har tænkt Tremors. Ja. Og ja. Ja, det er også derfor, jeg havde Kevin Bacon på min anden liste, yeah. Altså i forhold til Marv, fordi at, ja, jeg kan godt sgu godt, jeg skal da se de to, som de der to elendige 20 rende rundt dagen. Det har jo været perfekt, altså. Ja, ja, og det ja. Kunne have været sjovt. Altså ja. Man kan sige, det eneste, du ville miste der, ja. det var egentlig den kropslige forskel. Ja. Altså, som der er mellem Joe Pesci og Daniel Stern, men det er jo ikke, altså, det er jo ikke et must. Men de havde pissegod kemi sammen, Kevin Bacon og Fred Ward, og det ville de dele med også have haft her. Ja, og jeg har det så lidt, at hvis du satte de to sammen, så ville jeg faktisk også foretrække, at Fred Ward var chefen, og så Kevin Bacon var den lidt dumme, for det ville være, for mig i hvert fald, det mest uventede. Ja. At Kevin Bacon ikke skulle være ham med førertrøjen på. Ja. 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 Men det du siger med Fred Ward omkring det der med, at vi kan se ham, når han er sjov, og vi kan se ham som en actionhelt, alle de her ting her, det er jo, altså, den vil passe så godt til ham, den her rolle. Og han er jo så skidegod til at være så ærke amerikansk. Altså, ja. Så den der virkelig firkantede krop, han ja. Har rundt med. Ja, det er Og så også oven i det, så kan han jo også bare være enormt rar at se på, synes jeg. Ja. Altså. Men, og det er fuldstændig rigtigt. Altså, noget af det, jeg også tænkte på, fordi jeg har selvfølgelig også tænkt Tremors, det er jo også her i 90. Noget af det, der er rigtig, rigtig godt, når han spiller Earl, det er den her selvsikkerhed, som Earl Bassett, han gebærder sig med, altså som han går rundt med. Han er sådan rigtig cocky nogle gange, og man kan se det også på hans kropssprog. Ja. At det kunne jeg godt lide tanken om, at Harry han fik den. Altså sådan, at han har en hel masse selvtillid, men han har måske ikke så meget at have det i. Nej. At det kunne også have været et sjovt tillæg til karakteren Harry. Helt vildt. Men vil du have en anden ind end Fred Ward, eller skal vi sige, at han var dit første bud? Eller? Nej, han er mit første bud så. Okay, så går vi bare videre til runde to. Yes. Jamen, det her, det er en skuespiller, vi har haft på før. Yes. Vi holder af ham. Vi har ikke talt om ham sådan i dybden
længe. Fordi den her film, det, han var med i en film, vi snakkede om for lang tid siden. Og når vi så er inde og kigge på vores, hvad hedder det, ind på vores data om, hvor mange gange de forskellige afsnit er blevet downloadet, så er afsnittet omkring Warlock ikke blevet downloadet særlig mange gange. Men det ændrer ikke på, at vi rigtig godt kan lide Julian Sands. Ja. Og han var mit bud her. Mest fordi jeg tror, han gemmer på meget mere humor, end vi lige er klar over. Og så var det den her tanke omkring, at du havde den her Harry, med den her meget stiff upper lip, altså den her meget britiske, aristokratiske. Yeah. Men jeg vil elske, hvis han så lavede en Hans Gruber, der i starten, og han så bare tog sin mest påtaget amerikanske accent, når han stod i sit politikostyme. Yeah. Og sådan virkelig, og du bare kunne høre, at det var så over the top amerikansk. Yeah. Og når han så sad sammen med Marv, at han så vildt nedladende, du er så din dumme amerikaner, at du virkelig havde forskellen på den her britiske snob, og så den amerikanske, lidt mere godmodige Marv. Ja. Så mit andet bud, det er Julian Sands. Julian Sands. At det kunne være, som vi altid, som vi siger så tit, Martin, det kunne være en fed rolle til ham, og noget lidt andet, end vi lige har set ham i før. Ja, for helvede. Den har jeg slet ikke tænkt på. Der blæste du lige det hele overhovedet på mig. Det har jeg slet ikke tænkt på. Det er fandme interessant. Og jeg giver dig ret i, den der total over, hvor han overspiller hele tiden, når jeg så bedre viden, og så får han smæk af en knight. Det er pisse sjovt. Altså, det er da pisse sjovt. Altså, han er så cocky, at han ikke kan regne det ud, eller et eller andet. Altså, at han er så, jeg er meget bedre end alle de her amerikanere. Jamen, jeg er i hvert fald ikke i tvivl om, at han vil have givet os noget, vi ikke har set fra ham før. Og jeg tror, han vil have været god til det. Ja. Fordi ligegyldigt hvad, er han jo en god skuespiller. Altså, og igen, som du også sagde i forhold til, hvis Jean-Claude Van Damme, som jeg foreslog sidste gang, kunne spille Marv, hvor du så sagde meget klogt, prøv at tænke sig, hvilken retning hans karriere kunne have gået. Prøv at tænke sig, hvilken retning Julian Sands karriere... Ikke, han har jo haft en fin, stabil karriere, men blev nok aldrig den A-liste skuespiller, som han måske kunne have blevet. Ja, fordi han var jo en skidegod skuespiller, altså. Ja, og en flot mand. Ja, men det er den ene men det der med, jeg har altid godt kunne lide ham som skuespiller. Ja da, men han er det tilværdige, jeg kommer til. Og det er altid kommet bag på mig, at der ikke var sådan... Hvorfor kunne han ikke have spillet en bad guy i et eller andet sådan, altså, hvad det hedder, i en eller anden store film, du ved, som ikke var Warlock, som var større. Ja, men ikke et ondt ord om Warlock. Intet, men jeg mener bare, ikke fordi jeg synes Warlock, men Warlock var jo ikke en stor film, det blev aldrig sådan rigtig et hit. Det kan den da nå at blive nu. Det kan den da. Det prøver vi også på. Ja, lyt nu til vores afsnit om Warlock. Ja. Lyt nu til det. Forstå nu, Julian Sands, Richard E. Grant, de er magiske, den her film. Nej, de er så fantastiske. De er begge to så spot on. Ja. Castet. Har vi egentlig nogen... det kunne det egentlig være, at vi What If skulle snakke Warlock på et tidspunkt. Ja, både begge to. Ja da. Ej, det er en god idé. Ja, for helvede. Ej, so five. Ja. Nå, men Martin, mit andet bud, det var Julian Sands. Må vi høre dit bud nummer to? Yes, det må du gerne. Mit bud nummer to er... jeg snakkede om en fra Seinfeld i sidste afsnit. Ja. Så det vil jeg selvfølgelig også prøve at gøre i det her afsnit. Og det er jo selvfølgelig vores allesammen lille tykke ven. Det er Jason Alexander. Ja. Ham, der spillede George Costanza. Ja. Og det, jeg godt kan lide ved Jason Alexander, det er, når han bliver sur eller rasende, eller bliver helt vanvittig oven i hovedet, så skiller han ud.
Og det kan jeg godt lide. Jeg synes, han er forbløffende sjov, og han er uduelig til alt. Og han er sådan lidt en corn artist. Han vil gøre alt for at efterleve for eksempel Jerry i Seinfeld. Gør alt, hvad han gør, og så bliver Jerry jo sådan, nu gør det ikke alligevel, og sådan noget. Og så bliver han gift, og så kommer han til at slå hende ihjel, fordi hun slikker på nogle konvolutter. Det er så åndssvagt det hele, men George er altid lidt uduelig. Han er et skvat. Og man kan sige, at Seinfeld havde kørt i et par år. Det, altså, nu tænker jeg på dengang, da vi så det, da det blev vist oprindeligt. Ja. Før jeg kom i tanke om, at det også er ham, der spiller Richard Gears sleazy advokat. Ja, han er så ulækker, ja. Han er et jobbig svin. Ja, et virkelig jobbig svin. Og han er så god til at være en sleazeball. En klammer der. Og det, han er god til det, fordi jeg tror, han synes, det er ret sjovt. Fordi jeg tror overhovedet ikke, han er det. Det tænker jeg heller ikke nødvendigvis, at han er, altså hvad hedder det, man kan sige, at der er heller ikke nogen, altså nu snakkede vi også lidt sidste gang, om, altså det var så også dit valg med Michael Richards som Marv, der er ikke nogen tvivl om, at du i hvert fald også har ladt dig inspirere af de skuespillere, der spillede rollen, altså oprindeligt hedder det, jeg vil lige sige automatisk, altså fordi staturmæssigt, så kunne man godt argumentere for, at Jason Alexander og Joe Pesci, de minder lidt om hinanden. Det gør det nemlig. Både med hensyn til hårpragt, ja. og deres fysik. Ja, præcis. Fuldstændig. Og de minder rigtig meget om hinanden. Rigtig, rigtig, rigtig meget om hinanden. Og det er the safe choice. Jeg gad bare godt se en George Costanza-udgave, hvor han er lidt mere ynkelig end Joe Pesci's udgave. Ja, jeg tror, du siger, altså, hvor han skulle være mere ynkelig end George Costanza, for det hedder med svært. Ja. Art Vandelay, import-export. Ja. Ja. Art Vandelay. Nothing. It's about nothing. Ja. Yeah. Dejlig mand. Dejlig mand. Ja. Nå, Martin, jeg hopper til min udskiftningsbænk. Ja. Yeah. På min udskiftningsbænk, så er det første navn, vi møder, det er Dennis Hopper. Og det var, jeg sad jo og tænkte, Waterworld Dennis Hopper. Ja. Yeah. Det, og jeg ved godt, Waterworld var senere, det er ikke nær det. Men den tilgang til rollen som Harry, det kunne være pisse sjovt. Og så tænkte jeg selvfølgelig på gode gamle Bob Hoskins. Ja. Og grunden til, Bob Hoskins ikke er på listen, ja, det er udelukkende, fordi jeg synes, at igen, at han vil minde for meget om Joe Pesci. Ja. Fordi alt det, jeg sagde omkring Julian Sands med den snobbede brite, det kunne han jo også have gjort. Yeah. Og det der så er der, Bob Hoskins, han havde jo en fantastisk amerikansk accent. Yeah. Så altså, og igen, hvis du så fik ham til at virkelig overdrive den som panseren, han var, jeg savner Bob Hoskins. Hold kæft, det gør jeg fandme også. Jeg har selvfølgelig tænkt på Richard E. Grant også. Yeah. Altså, når du ser Julian Sands, så kommer han med i puljen. Yeah. Sådan er det bare. Jeg tænkte på en lidt mere klassisk skuespiller som Christopher Plummer. Ham kunne jeg godt lide. Jeg synes virkelig, han var cool. Jeg har haft gang i en svensker ved navn Stellan Skarsgård, fordi jeg synes, han er pissegod. Og Fargo. På det her tidspunkt, så er det omkring Jagten på Røde Oktober. Ja. Og omkring det her tidspunkt, 1995, så han mega intens ud. Ja. Men bare en fremragende skuespiller. Jeg tænkte også på den vidunderlige skuespiller Dabney Coleman, som jeg rigtig, rigtig godt kan lide. Og så har jeg haft tænkt på Robert Duvall, som også kan være sjov. Og, altså, men mit sidste bud er en skuespiller, som vi kender noget mere fra komediefilm, end faktisk alle de andre, jeg har nævnt. Ja. Har været med i mange gode film. Det er en skuespiller, vi begge to holder af. Vi kender blandt andet vedkommende fra Du skyder, jeg smiler. Jeg taler selvfølgelig om Goldie Hawn. Ja. Ja. Jeg fik tanken, at det behøver jo ikke døde pigen være en mand. Og jeg har det også sådan, behold bare navnet Harry. Det er okay, at vi forvirrer fjenden.
den her petit lille kvinde, der skulle være sådan super bossy over for en John Goodman for eksempel, måske du slap him around a little bit, ja. Det pirrede mig. Og nu skal jeg finde ud af at formulere det her, Martin, uden at det kommer til at lyde forkert. Det er meget... Vi er et minefelt her, Martin. Det er ikke særlig tit i en komediefilm. Fordi, igen, vi har konstateret rigtig mange gange, Harry og Marv, de får kraftedet med tæsk. Ja. De træder på alt muligt. De bliver brændt. Ja. De får ting i hovedet. Tanken om, at Goldie Hawn går ind under sådan en blowtorch der i døren, får mursten i hovedet i toren. Og det, altså, det er ikke tit, vi får lov til at se kvinder på film komme til skade på den måde. Og jeg er klar over, at det, så er det så nemt at misforstå det, jeg siger, men du ved godt, hvad jeg mener. Jeg ved godt, hvad du mener. Men at få lov til at se Goldie Hawn virkelig blive smadret, og samtidig skal være den her lille bossy kvinde over for sin håndlanger, eller hvad man nu skal sige, der var altså et eller andet appellerende ved det, synes jeg, Martin. Og ja. Så synes jeg, hun er oprigtig sjov. Ja, hun er mega sjov. Jeg synes også, hun var med i, altså udover hun var sjov i Du skyder, jeg smiler, altså, så hun også med den der, hvad hedder den, hvor hun er kommet i militæret. Ja, Private Benjamin. Ja, Private Benjamin. Nej, Rekrut Benjamin hed den på dansk, tror jeg. Ja. Hvor jeg også synes, at hun virker til i starten at være ret uduelig, men hun udvikler sig jo og bliver en military woman. Jeg kan også huske hende fra den der film med Steve Martin, der på dansk hed Hushjælp. Ja. Der er, også altså, der er også den der anden film, hun lavede med Kurt Russell, hvor hun mister... Ja, Pia-Obor. Kom, ja. Ja, Overboard. Ja, og ja. Altså, det er en hjertevarm film. Ja. Men man kan sige, altså, de to har jo så også bare kemi til op over begge ører, og med rette. Men vi har jo også, Martin, vi har jo en ingen Kurt Russell-regel. Fordi, at ellers så tager han... Men igen, prøv så at forestille dig, Goldie Hawn som Harry, og Kurt Russell som Marv. Det kunne også have fungeret godt. Ja, det kunne det. Det kunne det. Ja. Men i hvert fald, altså som sagt, af alle skuespillere, jeg har nævnt, er hun jo den, der er mest klassisk komedieskuespiller. Ja. Jeg synes, hun er god. Hun er også attraktiv. Det kommer man ikke udenom. Og hun er et anderledes valg. Men helt ærligt, at få lov til at se hende fra sådan en malerbødt, lige i bøtten, fra toppen af sådan en trappe der. Og miste sin, sin guldtand. Ja, ja, præcis. Og så få lov til at se hende gå rundt med sådan en sort tand i stedet for. Ja. Ja, Martin, det vil jeg gerne se. Ja, det vil du gerne se. Ja. Fantastisk, Dennis. Du, nogle gange så overrasker du mig. Ja. Gjorde du den her gang. Okay. Altså, jeg kan jo godt mærke, at jeg har jo blevet lidt ved min... ved dem, de sidste mange af dem, jeg har lavet. Men jo, prøv at høre. Jeg har også, nu tager jeg lige min udskiftningsbænk. Yes. Jeg har tænkt Dan DeVito, på grund af størrelse. Ja, yeah, yeah. Altså, men han er også sjov. Han er sjov. Jeg har tænkt på Paul Sorvino. Han er noget større end Joe Pesci. Han er noget større end Joe Pesci. Altså, men jeg synes bare, han var sådan en gangsterboss. Og ja. Jeg har set ham i nogen, hvor han nogle gange har været sådan halvsjov. Ja. I nogle film. Ja. Sådan uden at... jeg tror godt, han kunne være sådan. Jeg har selvfølgelig også tænkt på Bob Hoskins, har jeg også tænkt på. Ja da. Yes. Jeg har tænkt på Warren Beatty. Ja. Jeg kom meget til at tænke på ham som gangster og sådan en type der, ikke? Og jeg tror på det tidspunkt, jeg ved ikke om det var på det tidspunkt, han lavede Dick Tracy, det kan jeg lige huske. Det var den. Ja. Så har jeg faktisk også tænkt på John Goodman i den her rolle. Ja. Sjovt nok. Fordi det tror jeg også godt, han kunne faktisk. Altså, det tror jeg, han har gjort lige så godt som Marv, men jeg synes, jeg har ikke lige tænkt på ham som Marv. Så derfor, der var det sådan et... Der er noget det der med, når man sætter en skuespiller ind i sådan en rolle her, så det er ret sjovt. Ja. Så har jeg tænkt på James Gandolfini. Ja, jeg troede lige, at du skulle til at sige James Earl Jones.
Ja, James Earl Jones, ja. Jeg troede, det var ham, du ville til at sige. Så var jeg så lidt... Den havde jeg overhovedet ikke tænkt på. Nej. Prince Akeem's far. Ja, men helt fra starten af, så tænkte jeg på en person, og jeg tænkte... Fordi du tænkte, man nogle gange skal tænke ud af boksen. Bum. Ja. Og så kom jeg til at tænke på... Jeg ved, vi knus elsker ham her. Ja, inden du nævner, hvem det er, for jeg ved ikke, om du kunne høre det. Jeg sad lige og skrev på et stykke papir før. Mm. Jeg har et bud på, hvem det er, men jeg skal nok lige være med at sige det højt. Men jeg ved ikke, om du kan læse det, der står på papiret. Jeg tror, det er ham her. Kan du læse det? Ja, jeg kan godt læse det. Jeg har. Jeg er ked af at skuffe dig. Nå, jeg troede, jeg havde den. Men størrelsen er der. Men jeg har tænkt på John Candy. Den... Se, nu bliver jeg helt trist, når du siger John Candy, og det burde jeg ikke blive. Ja. Den dejlige mand. Jamen, prøv lige at forestille dig, John Candy har vi set, hvor han altid har været sådan lidt den uduelige, ham der hele tiden skulle vise sit værd, ham der hele tiden skulle bevise, at han var noget, eller nogen, eller noget. Ja. Men her, der ville han bare være en tyv, der var god, han var the brains, han kunne få lov til at, fordi vi så ham jo i JFK, hvor han godt kunne spille godt skuespil, hvor han snakkede, havde munden hurtigt, kunne godt fylde nogle hurtige replikker af, og sådan noget, og svede meget, havde den der cigaret, og kunne godt være intens sådan. Og der kunne jeg godt, det pirrede mig det der med at, se ham sådan, lige pludselig, at der er en lille møgunge, der har overlistet ham, det kan John Candy's, Harry skulle ikke have. Altså, der er sådan et, det gad jeg bare godt have set. John Candy i en anden rolle, hvor han ikke er sådan malig og opgivende, du ved. Men faktisk er, jeg skal kraftedeme. Jamen, også man kan sige, det var jo ikke ofte, at vi på film sådan rigtig for alvor fik lov til at opleve ham være vred. Når han var vred på filmen, så for eksempel i sådan noget som Ferie med Bjørn på, at så var det jo altid, man kan sige, for en, jeg forstår mig ret, det ville jo også være i Home Alone, men for en komisk effekt, altså det blev aldrig taget seriøst. Ja. Han var aldrig sådan rigtig vred, det var bare, altså, fordi han var komisk, han havde været lidt. Så jeg kan sagtens se det, og man kan sige, der vil ikke findes den film, der ikke blev bedre af, at John Candy var med. Altså, nej. Han... var et gudsbenådet talent, som blev taget fra os alt for tidligt. Mm. Det er pisse sej skuespiller. Vildt sej. Ja. Ja. Nå, men lad os lige prøve at gennemgå vores respektive bud. Men vil du ikke lige sige, hvad du har skrevet på papiret? Jo, jeg har skrevet Brian Dennehy. Jamen, det er fandme godt bud. Jeg var sikker på, at du havde valgt Dennehy. Jamen, det var fandme også et godt bud. Nu er jeg næsten ked af, ikke også at have sagt ham. Fordi det, altså, det kunne fandme også have været sjovt. Ja, og det skal jo siges, uden vi afslører for meget, at du og jeg, vi havde jo optaget en anden What If. Ja. Med et lidt berømt makkerpar. Ja. Og man kan sige, til det her makkerpar, der var vi skræmmende enige. Ja. Altså i en grad, der var så ekstrem, at vi kunne lige så godt have siddet ved siden af hinanden og skrevet vores lister. Ja. Og der vandt Dennehy blandt en jordskredssejr. Ja. Så jeg troede måske, han lå sådan lidt latent i baghovedet på dig, at som en, ham hiver jeg lige frem igen. Ja. Nu fik vi ikke brugt ham til den her rolle. Ja. Vi kaster ham sgu ind i Home Alone. Jamen det er sgu da også mærkeligt. Men det skal så også siges... Det ville han også have været god til. Det ville han da. Han ville have været en sjov Harry. Ja. Men vi prøver lige at tage runde 1. Det var Fred Ward. Fred Ward. Runde 2 var Julian Sands, og det var Jason Alexander. Og runde 3 her, det var så det var Goldie Hawn. John Candy. Og John Candy, ja. Så 5 stærke valg. Altså, man kan jo sige, at vi var begge to enige om Fred Ward. Ja. Så det er jo the safe choice. Fordi jeg kan se fuldstændig det samme som dig. Han var faktisk mit, hvad det hedder sidste valg, jo. Er det at forstå som dit topvalg? Ja. Jeg vil så sige, at af de tre, jeg
landet på, så er det ham, jeg helst vil se i rollen som Harry. Ja. Altså, da han ligesom dukkede op, og han var faktisk det første navn, jeg skrev på min liste, ja. Så han har aldrig forladt toppen for mig, så jeg tænker, vi skal tage Fred Ward. Ja, det tænker jeg også. Vi giver ham et ring. Er det ikke anden gang, vi har Fred Ward på som vinder af en What If? Altså, vi har haft ham med i What If før. Jeg er ikke sikker på, at han har vundet før. Nå, okay. Tror jeg ikke. Men ellers så må I jo rette mig, folkens. Men Martin, yeah, men Dennis, som en engel på min højre skulder, ja, troner en mand, som er æstetisk. Han stiger olmt ned på dig i sin ultrastramme skinny jeans. Yes. Hans navn er Swayze. Nu tilspørger jeg dig, Martin, min kære ven. Kunne Patrick Swayze have spillet rollen som Harry? Arr, matey. Ja, det kunne han da. Ja. Selvfølgelig kunne det. Ja. Hvis han kunne have spillet Marv, kunne han også godt have spillet Harry. Jeg vil stadigvæk fastholde, at jeg vil hellere se ham i rollen som den tumpede Marv, end som den der leder, der har lidt mere styr på det. Men det er simpelthen fordi, jeg rigtig gerne vil have set Patrick Swayze som en tumpe. Ja, men jeg... Ja, men du har fuldstændig ret. Altså, han kunne sagtens have spillet Harry, og det ville stadig have været en tilpas anderledes rolle for ham. Jamen, udover det også har været en tilpas anderledes rolle for ham, så tror jeg også, at vi vil have set... Jeg har altid godt kunne tænke mig at se, hvad det hedder Patrick Swayze, som sådan lidt en gangster. Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Altså, set ham i det område, der er sådan, du ved, med mange ringe på fingrene, og sådan lidt åben skjorte, og sådan noget, du ved, yeah, altså sådan lidt, sådan rigtig, sådan. Ja, og man kan sige, det er jo det, vi snakkede om før, Martin, at det var jo problemet ved, at han blev taget fra os, igen, alt for tidligt, fordi han var jo ved at udvikle sig fra at være the leading man, til at være mere en karakterskuespiller, og tage de der udfordrende roller, altså at være lidt en klamo histerpist, og altså udfordre sit image lidt, og altså og tænke sig, hvor han kunne, hvor langt han kunne have trukket det, hvis at, ja, at han ikke blev pissesyg. Ja. Og så er jeg sikker på, så havde vi fået lov til at se ham som sådan en gangster, eller måske endda en gangster boss, hvilket også kunne have været fedt. Det kunne også have været fedt. Ja. Sidde der i sin lædertrone og kæle for en lille mis. Miau. Det var godt til ham. Kunne du se ham som en Bond-villain? Ja, det kunne jeg godt. Arh, kæft, det gad også godt at have set. Ej, ja. Sådan i... Ja, men altså... Ja, ej, men... Ej, vi... Vi har sjældent noget dårligt at sige om The Swayze. Ikke her på kanalen. Nej, ikke her på kanalen. Det får I ikke, for I har ikke til at sige. Jo, altså det eneste tidspunkt, det var, hvad var det, vi snakkede om, at det kunne nok ikke have spillet? Jamen, Quint kunne han ikke have spillet i hvert fald. Ja, ja, det var jeg nok... Jeg tror, vi har to roller, han ikke kunne have spillet. Men det er vist det. Ja. Jeg tror, den anden, det var måske Sheriff Teasel. Der tror jeg, vi var ret enige om, at der var brug for en ældre skuespiller. Eller i hvert fald en, der så ældre ud. Ja. Men, vi giver den til Fred Ward. Ja. Og Swayze. Som altid. Ja. Men, næste gang vi mødes, så er det jo den fjerde søndag advent, og der er der jo inde en låge bag. Eller inde, der er jo en film, vi skal se der. Og bag lågen. Ja, bag lågen er der jo. Bag lågen er der endnu en låge, men bag den låge. Er der endnu en låge, og bag den låge er der jo så en film, som vi så må glæde jer til. Det vil vi jo ikke røbe for jer. Men glæd jer. Men vi vil godt sige så meget, at det involverer en utrolig beskidt julemand, der spiser skæglaks. Ja. Det ja. Og nu ja, nej. Ja.
Det er en film, vi godt kan lide. Den er rigtig sjov. Det er en juleklassiker. Glæder jeg. Juleklassiker, glæder jeg. Men like os, hvor giv os nogle stjerner der, hvor I hører os. Giv os nogle likes. Skriv til os på vores, på vores Facebook-side, på Messenger, whatever. Hvad der nu kan være. Jeg ved ikke, hvor langt Dennis, du er kommet med Instagram. Jamen, det har jeg da glemt alt om. Altså, jeg har oprettet en konto, det er så set det. Ja, okay, men det var fordi, at du har lovet det i togen. Og det er jo ved at være et stykke tid siden nu. Togen, det var da i mandags. Ja. Men... Det, altså, den er jo først udkommet i mandags. Folk behøver ikke vide, at vi optager det her på forhånd, din nød. Nej, nej. Altså, og lige nu da, altså... Du ødelægger fuldstændig kontinuiteten her, Martin. Ja. Folk tror, vi vitterligt sad her lørdag aften og optog det her, så det kunne være klar søndag morgen. Det vil jeg gerne have, at de lever i den verden. Hvor de tror, ej... Men du har ødelagt det. Du har ødelagt det. Ja. Ja. Jeg har da ikke ødelagt det ved at sige, at det, fordi, du har lovet det siden togen. Fordi togen kom i mandags. Ja. Jamen det ved de jo ikke. Når det her afsnit, det kommer den 3. Nej, men det var fordi, at jeg talte før jeg tænkte for helvede, Martin. Ja. I dag er det den 3. november. Ja. Ja. Og Martin til at skælder mig ud for noget, I ikke vidste. Fordi togen, den har været ude i 4 dage. Det synes jeg ikke, det er sløvt, Martin. Det er da fordi, jeg har planlagt det sådan. Goddammit. Ja, men jeg venter. Goddammit, Alexis. I need those pipelines. Goddammit. Goddammit. Hvad hun hedder? Goddammit. Crystal. Nej, hvad hun hedder? Hvad hun hedder hende den anden? Alexis. Jamen, der er det sådan, goddammit, Crystal. We are drifting apart. Jamen, det er Crystal. Ja, det er Crystal. Det var Linda Evans. Ja, Linda Evans. Den er jo kommet på Viaplay. Held og lykke med det. Skal det binges? Ja, det skal det. Ej, det blev jo først rigtig godt, når Dexter han dukker op. Dexter. Det var Michael Nader der. Det var en maskulin mand. Ham, der spillede Dexter. Var det også noget? Hvem var det, der var homoseksuel? Det var deres ene søn. Det var Stephen Carrington. Ja. Og så skuespilleren... Al Corley, ja. Han blev skiftet ud, fordi at produktionsselskabet, de sagde, det er vi ikke så glade for, og han sagde, at min skuespiller integritet siger, at den her karakter skal være homoseksuel. Bum! Så var han i en mineulykke og kom tilbage med et nyt ansigt. Og så var han blevet kureret for sin homoseksualitet, åbenbart. Er det rigtigt? Nå, for helvede. Men havde han ikke også en bror? Var der ikke en bror med, der var mørkhåret? Altså, der var jo ham der, hed han Jeff Colby. Ja. Men han var jo, var han ikke svigersøn til Blake? Og, det kan godt være. Jeg tror, det var sådan noget, fordi Colby-familien, det var jo rivalerne. Men sidder vi virkelig her? 3. juledag. 3. søndag af advent, undskyld, og hvad hedder det, taler om dollars? Ja, vi burde jo snakke Matador i stedet for. Jeg ved fandme ikke, hvad der foregår. Goddammit, Martin! Goddammit, man! Ja. Nå, det her, det er kørt af sporet. Ja. Vi beklager. Ikke en skid. Ja. Så det var lige et lille walk down memory lane med dollars. Ja. Someday we'll do Dallas. Jeg kan også godt lide Dallas. Det kan et eller andet. Ja, altså, J.R. var fantastisk. Og så Bobby Ewing. Patrick Duffy, altså. Ja. Den pæne mand med hans store krøllede hår. Og kæmpe bæltespænder. Ja, kæmpe bæltespænder. Han havde de vildeste bæltespænder. Og stramme jeans, og altid åben skjorte, og de vildeste puffy chest her. Altså, jamen, han vidste godt, hvad damerne ville have. Ja, ja. Og Pam, hun vidste det også godt. Og Sue Ellen. Ja. Ja, men det var Hvad jeg siger, J.R. Kan du huske den, hvad det hedder? Monrad Rislund Witz, når de snakker om Dallas. Når du siger Dallas, så bliver du vild. Når jeg siger Ewing. Ewing. Åh, ha.
Mond og Rislund, dem har jeg ikke tænkt på længe. Så. Den er på Spotify, så kan du finde den med Dallas og Ewing. Ja. Ewing! Ja. Nå, Martin. Ja. Det her, det er da for galt. Det er for galt. Det er kødt af sporet. Det er jo det. Kan du have en fantastisk tredje søndag i advent, og kan I andre også have en fantastisk tredje søndag i advent? Ja. Tak for responsen. Ja. Martin, vi ses. Ja, vi ses, Dennis. Hej. Hej.